skal lige fortælle kameraet, hvad du vil. Jeg vil gerne så krejpet. Okay, må vi se. Så husk at stille helt klar. Vil Claus også se det? Okay. Også mor. Claus og mor. Hvad hedder pige? Hvem? Pige. Claus' pige? Ja. Der er Bea og Lili. Kan de også se det? Ja. Der er Claudia, Bea og Lili. Og også dem, hvor jeg holder og hopper og hopper. Hop, hop, hop. Så prøv nu. Det var da dig selv, der hoppede. Så jeg prøver lige at gå op på den anden side. Yes.